høj klasse, høj klasse, høj klasse. Jamen, det er en god stemning, ja. Og det er... I stod der. I stod der, Anders, jo. Ja, Anders. Jeg synes, det er en fantastisk fremmøde. Randers FC er noget, der fylder for os alle. Det hele taler for sig selv. Det er jo fantastisk, der har mødt over 800 mennesker op her i dag. Det er jo høj klasse, høj klasse, høj klasse. Og hver spiller også, vi får solen lige i skærmen. Det er fantastisk. Søndag eftermiddag om to, solen skinner, så er det jo bare at følge rækkene. Vi har været med til mange kampe, ja. Også mig. Tror I, det bliver god stemning her? Ja, sindssygt. Sindssygt. Jeg synes, vores nye sang, den kører som smurt.